chokolade og kager til. Hvad ser der godt ud, Michael? Tillykke! Hallo! Tillykke! Velkommen! Kom indenfor! Det har jeg ikke noget at gøre. Nej. Det er det ikke. Hej, må vi komme ind? Ja, selvfølgelig! Ja, så har vi vores eget navn. Og vi har kun 3 æg. Ja, de er sådan over. Hvad? Ej! Nej. Og trillebøren igen! Ja. Vi kører frem og tilbage her. Ej, en masse gode ting. Du tror godmorgen. Goddag, tillykke. Tak skal du have. Godmorgen. Tillykke. Tak skal du have. Har du været hjulpet Nansen? Godmorgen, tillykke. Godmorgen. Godmorgen. Og æg. Og godmorgen. Jeg